Der er sket noget frygteligt i Danmark. Istedgade er blevet inficeret med den sygdom, der hedder kriminalitet. Det er din opgave at udrydde alle smittebærerne. Det handler om pimps, dopdealer, kvindehandler. De skal væk fra gaden, så folk kan drikke deres kaffe latte i ro og fred, ligesom i gamle dage. Kom så. Fucking Panser! Godt skuldet. Et stykke stomback sat ud af spillet. Det var godt. Ja, det er rigtig godt, det der. Så er der ny ammo. Jeg kunne ikke selv have gjort det bedre. Sådan! Kriminalitet er en sygdom. Medicinen. Så er der friske ærter. Fucking Panser! Sådan! Ned med den beskidte narkohandler. Gamle MP5. Så skal der moves ud. Narkohandlere, luderkarle. Væk dem. Det er flot arbejde. Sådan. Sådan skal det gøres. Hey! Må ikke skyde på de letliv. Ja, ned i asfalten med ham. Så kan han tænke over det. Fucking Panser! Godt skuldret. Du rydder op. Du er en sand skraldemand. Sådan. Ja, det er sådan, vi løser rockerproblemet. En gang for alle. Den syd. Det må gøre ondt, det der. Fucking sådan. Ned med den beskidte narkohandler. Udsej. Din indsats mod rockerkriminaliteten er til topvej. Det er fantastisk arbejde, det der. Så kommer han ned på jorden. Sådan. Det går ondt.